kender vel alle sammen frygten for at blive bortført af UFO-folket og få foretaget ubehagelige undersøgelser. Men nu behøver du ikke længere være bange, hvis blot du følger disse tre råd. 1. Gå altid i sort. 2. Ha' sølvpapir inderst på kroppen, og også der, hvor det er lidt ubehageligt. Og 3. Lad være med at kigge op. Hvis du følger disse tre råd, bliver du ikke bortført af en UFO. Så kan det godt være, at der kommer nogle andre bortførter, men i hvert fald ikke en UFO. Så vi ses ikke i en UFO.